Jeg tror, grunden til, at jeg godt vil spille til Tunes in Fashion er... Der er flere årsager, men den ene er selvfølgelig, at flotte kvinder i nyt tøj, det er jo en fornøjelse at se på, men så er det selvfølgelig også velgørenhed. Men helt narcissistisk, så er det fordi, at jeg faktisk aldrig har spillet på Det Kongelige. Og det gad jeg godt lige have med. Nu har jeg haft Operaen og Orange, så Det Kongelige... Ja, jeg tror, arrangementet i sig selv bliver fedt, men først og fremmest stedet. Jeg tror, det jeg glæder mig mest til ved Tunes in Fashion, det er nok at se, hvordan det overhovedet kommer til at blive. Sådan altså bare få det hele ind. Jeg tror, jeg glæder mig lidt på samme måde som folk, der skal ind og se showet. Hvad er det for noget, hvordan kommer det til at foregå? Og selvfølgelig høre noget musik, og så se på noget tøj. Jeg skal være en af de der tosser, der sidder nede foran og sige, ja, måske, og sådan en slags. Jeg tror bare, jeg skal ind og prøve noget, jeg normalt ikke har prøvet. Jamen, jeg synes, det er fedt, at man gør det bredere tilgængeligt, end de andre ting har været, eller end hvad normen er. Fordi at man har været over i en helt yderlighed, der hedder det er lukket af, og sådan noget, hvilket gør det vildt kredibelt og integritetsfuldt og sådan nogle ting. Men modsat så har musikverdenen jo altid kun eksisteret på, at man inviterer alle og enhver ind, der har lyst. Så jeg synes faktisk, det er en god fusionering af de to ting, at det giver måske folk noget indsigt, og folk som mig noget indsigt i modeverdenen, som de ellers ikke ville have haft, fordi de ikke har fået den der invitation tilsendt. Så på den måde synes jeg, det er super fedt, og så kunne det være, at musikbranchen kunne lære lidt af at lave noget, der er eksklusivt og flot, og steder, hvor der rent faktisk er guld på reglingen og sådan noget. Jeg synes, folk skulle komme ind og se det, for hvis ikke andet, så prøve at se noget lidt atypisk i nogle klassiske rammer, og så går det til et godt formål.